Så er den her. Det er en Lego håndpistol crossbow armbryst. Hvad det hedder. Og så vil vi lige gå udenfor og vise den. Okay, så er vi udenfor. Så viser jeg lige, hvordan man laver den. Du har dit skud. Sætter det ind her. Ind ved stikken. Holder jeg lige herop. Så er den her tilbage. Trykker lige aftrækker ned. Trækker ned. Får den op igen. Og sådan set lidt. Okay, godt klar. Okay, så tæller vi lige meterne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 meter. Vi har skudt, sådan det er 10 meter. Så det der, det var ikke særlig meget. Vi kan lige prøve at tage et skud mere. Okay. Og så. Okay, der tæller vi lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en halv. Cirka 7,5 meter. Så det er egentlig det. Husk like og abonner, så vil vi blive rigtig glade.